Dag, hvad kan jeg gøre for dig? Jeg fryser noget så forfærdeligt. Jamen, så skal du sørge med dig med herom bagved. Der har jeg noget, du kan varme dig ved. Nu ikke noget med pille. Pille? Nå, nej. Den kører også på kul og koks. Og nødder. KL Stokerfyr. Kun 18.375. Og så dækker vi jo hele landet. VVS-eksperten. Skide gode priser.